tidligere på RSA. Are you fucking crying? Hvad vil du have, jeg skal gøre, far? Tag den øl, og så hold din kæft på helvede. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RSA-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-show, hvor jeg laver sjov danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der har vi Lou Living i studiet. Fedt at se, at du får reklameret for Lou Live og de merch, så du rigtig kan bade dig i pizza. Eller er det måske, fordi du gerne vil give tilbage til seerne, uden at pengene til en selv er formålet? Er det stadig en ting på YouTube? Anyways, du er engang inaktiv på YouTube, Lou Living. Hvad skyldes det? Jeg har rigtig meget at se til. Nå ja, jeg hørte jo godt, at du var blevet rapper. Jeg er faktisk rigtig god til det. Vi laver videoer, alt for bytte til advokat, og du tror, det er løgn. Jeg synes, du sagde, du var god til at synge, medmindre det var en anden sang, du refererede til. Når du føler, den er god, tja, stadig bedre end Albert Dyrlund. Har I forresten egentlig lagt mærke til, hvor irriterende langsom Lou Living snakker? Det minder mig om det her klip her. Nå, Lou Living, kan du ikke fortælle lidt om dig selv? Hvordan er din familie? Min mor, hun er på vej mod de 50. Det er overhovedet ikke gammelt. Altså, jeg mener personligt, at så længe man kan stå på egen ben, så er man ikke gammel. Wow, Christian, prøv at være seriøs. Men som barn, der havde jeg dog en helt anden tankegang. Da min mor var 30, og jeg var 8 år på en tur i Djurs Sommerland, der kunne jeg ikke helt forstå, hvorfor vi ikke havde en voksen med. Det blev min mor ikke så glad for at høre. Hvad kan du ellers fortælle om dig selv, Lou Living? Hvad havde du ved de voksne? Jeg hader bare, når voksne siger, vi er dumme, fordi vi har vores telefoner i hånden. Altså, jeg kan ikke fatte, hvordan de kan hade os for det, når de bruger deres telefon i hånden sådan her. H. E. J. Ej, jeg er mega fuld. Wow. Man ved, at ens forældre er langsomt til at skrive, når barnet vælger at drikke sig fuld i mellemtiden. Er der ellers noget, du kunne spørge mig om, Lou Living? Hvordan synes I derhjemme, det er at være teenager? Jeg sagde et spørgsmål til mig! Men altså, jeg har ikke rigtig lyst til at tænke på mine teenageår. Altså, garnet og stofferne på det tidspunkt, det er ikke lige værd at huske på. Jeg tror, det er alt, vi når i dag. Tusind tak, fordi I så med i dag. Det ser pisse dejligt. Hej. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber, at videoen gav jer godt grin, og hvis I gjorde, så kan I vise det ved at give videoen et like. I må også rigtig gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Jeg burde måske ikke have disset Lou Living sangtalenter så hårdt, når jeg selv har lavet lort som det her. Now, oh, yeah.